Og når man patient kommer ind til en fysioterapeut eller andre steder og vil gerne have hjælp til at komme af med sine symptomer, så prøver fysioterapeuten eller lægen jo altid at undersøge dig for at finde ud af, hvad er netop årsagen til, at man har ondt. Finde ud af, hvad er dit største problemer, så derigennem ligge en behandlingsplan, som netop retter sig mod de problemer, som man har. Og der i nogle tilfælde, så kan det være, at foden og undersøgelse af foden også er relevant i forhold til de symptomer, man oplever fra f.eks. fod eller knæ. Og ved en undersøgelse af foden, så kan man nemmere komme ind og sige, okay, her er måske noget, man skal sætte ind over for, eller det ser ud til, at foden ikke er en del af det symptombillede, som du præsenterer sig med, og så skal man måske fokusere sig på noget andet. Men derigennem så er det jo, at man betragter hele det menneske, som står foran en, og der kan foden være en vigtig del også at undersøge.